Det kan jeg da godt vide. For hvor er den binden, de tager nu? Åh, tager I alle sammen hvidløg? Sådan at vi kan, når vi siger goddag i morgen, så kan vi ikke lukke det alligevel. Ja, det bliver sjovt, for de gamle mennesker, når vi skal op i morgen, så kan de selv spørge. Jeg er kommet til godmorgen. Det er lige op der. Det er lige at cirka over i den. Er nogen færdig her? Ja, det er også ikke at bruge i den. Jeg kan spise noget fra en kanon. Ja, god gaffen, det gør fine damer.